Hej så sammen og velkommen til en video. I dag der har vi simpelthen Gustav med, og på den her kanal der hedder vi simpelthen Dodofuglene. Ja, vi har bare et eller andet med dodoer. Men vi starter i min celle, og hvis I gerne vil se hvad der er i min celle, så er der kammergear. Det er jo så sådan lidt, men det er ikke så spændende lige nu. Og hvis jeg min FPS den er lidt lav lige nu, så ved jeg ikke lige hvorfor. Det er bare lidt dårligt. Og hvis I gerne vil donere til os, så er der her. På den her så er der dog et skederne, men det skal vi nok få fikset. Så ja. I kan se min FPS oppe i hjørnet der, den kører rimelig lavt, men det fikser jeg også. Det er ikke noget med mit net, for jeg kører faktisk på rimelig høj FPS for det siden, men yeah. I denne her episode, der skal vi bare ud og PvP med Gustav, som jo også er ejeren af kanalen og sådan noget. Han er nede i Artaria, hedder det. Og der mister noget med hans account, så han er ikke oppe lige nu. Men vi skal selvfølgelig nok sørge for, at han kommer med i videoer og sådan noget. Jeg håber selvfølgelig, at... okay, nu kører jeg faktisk rimelig god FPS, så det er godt. Jeg kører på 23, så. Men i den her, det bliver sådan lidt... hvad kaldes det? En info plus en hyggevideo, fordi at vi har faktisk glædet os rimelig meget til at lave sådan rimelig, altså jeg vil sige, rimelig god kvalitet video. Der går faktisk ikke så lang tid. Er du død? Jeg er lige bag dig. Jeg hjælper dig. Jeg tager ham. Sådan, jeg flækker ham. Bare ja, i morgen skal lige det skal vi nok prøve kort, men det var Gustav, der lige skulle noget der. Så, ja. Men til gengæld så kan I se, at vi har manglet kun 880.000 for at ranke op, så det bliver rigtig fedt. Så der står en masse... Ej, vent lige, det skal lige... Der står, jeg er flot derovre, og Pace, jeg tror ikke Pace er derovre. Jeg ved ikke lige, hvad Gustav skulle, jeg tror det også. Jeg ved ikke lige. Men sorry for det. Men jeg har simpelthen også et gang. Det er ikke det proste, fordi jeg faktisk lige starter på det her gang. Så, men I må selvfølgelig godt join. Det skal der ikke være noget om. Så. Hvis jeg ikke har nogen intro på det nu, så er det altså fordi, at jeg er i gang. Jeg skal nok lave en intro. Så er Dodoen tilbage. Hvis vi ikke har nogen intro på lige nu, så er det altså fordi, at vi vil gerne, at jeg har ikke lavet. Hvor er han? Nå, jeg tror... Nå, er det ham der Andreas? Jeg skal bare lige få ham på rec. Ja, der fik jeg ham. Så strandet, så har jeg lige fået hackeren på. Du kan bare lige komme op på piratskibet. Eller tæt på piratskibet, så skal jeg nok gætte dig. Ej, undskyld for lagspejlet der. Min FPS gik lige langt ned, så det er ikke så godt. Gustav han har faktisk også, han har skildpadde, og jeg har sværmand og pirat og fisker og sådan noget der. Men jeg ved ikke om Gustav han overvejer at købe pirat, det kan jo være. Ej, jeg kom til at trykke på den forkerte. Når jeg kommer over på den der quest-ø, medmindre du er død. Okay. Jeg er flot lige dernede på bunden. Hvis I godt kan se rigtig godt nede på bunden, så er det altså min texture pack, som er rigtig god. Vi går lige hen til den der, hvad hedder det, infohus.
Okay, lige der ved den der quest-ting, der gik min FPS virkelig langt ned. Det må I virkelig undskylde. Så er det bare det her. Okay, sådan. Ja. Har noget Cook Rabbit. Så. Vi skal bare have en masse kills. Okay, drenge og piger, der gik min FPS også lige lidt ned, så det må jeg virkelig undskylde. Men er du med? Er du med mig, Gustav? Om du skal... Hvor er du henne? Jeg dør nu. Jeg dør til en masse. Er jeg død? Jeg er død. LOL, vi flækkede ham! Jeg tager Mester Prof bare ind. LOL, jeg flækkede Mester Prof. Ja, giver du mig det? Ja, vi venter lige til det der. Ham der Mester Prof, jeg havde sådan 2 liv, så flækkede jeg mig. Jeg er ikke sikker på, at han ikke hacker, fordi jeg fik mig ikke på det. Men så har vi fået 1 hacker correct, så det er jo fedt nok. Og så er der nu. Der var der ikke fuld. Du kan bare lige, du kan få hjelmen og sådan noget tilbage, fordi det har jeg ikke brug for. Jeg har bare brug for de her 2. Men jeg håber ikke, at den her lille video, den bliver ikke så lang, fordi det var bare en info og sådan velkommen til kanalen. I vil nok også se vores intro på et tidspunkt, når jeg lige har fået lavet den. Og nej, jeg søger ikke grafiker, fordi jeg kan sagtens finde ud af at lave en intro selv og sådan noget. Ja, jeg skal nok sige til, hvis jeg har brug for et banner eller en intro. Og der kan jeg se, der står allerede en der, så vi går lige hen i shoppen. Men jeg tænker bare, okay, det er Mester Prof, ham skal vi dykke af. Ja, jeg tænker, vi runder, videoen af herinde i shoppen, fordi det er nok lidt bedre. Og så vil I vil nok se mere til os i fremtiden, så ja. Men så er der ikke andet at sige. Husk at like og subscribe, det må I meget også gerne. Og så er der ikke andet at sige. Hej hej.